single team that got out. I have four five minutes and how. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for 19. Okay, jeg prøver lige en til. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Ja, selvfølgelig alle sammen betyder noget. Hvis jeg skulle fremhæve én specielt, så er det John Ranum, som har givet at bruge sin tid uden for selve træningen på at gøre os bedre. Selvtræning er mere ude på GoStation i forhold til individuelle mål, som vi har lavet med Sure. For eksempel højreben eller afslutning eller dribling. Og det har han så trænet med. Jeg tror, det er meget vigtigt. Til sidst bliver det jo mange timer, man ligger i det ekstra, i forhold til kun dem ude på banen. Matteo Grosso, 16 år, venstreback, Brøndby 17. Matteo, velkommen i klubhuset. Jo, tak. En dejlig, dejlig sommerdag. Må man sige. Hvordan er det at være dejlig nu? Er det sådan noget eksamensræs, eller? Ja, en lille smule. Nu har vi jo kun to eksamener tilbage, kan man sige. Dansk og engelsk, mundtlig. Og så har jeg har en uge til den danske, og så to uger til engelsk. Så jeg synes, det er okay. Der er god tid. Det er godt. Vi skal lige starte med at have afklaret dit navn. Det er jo ikke, fordi du hedder Martin Hansen. Nej. Hvor stammer navnet fra? Fra Italien, fra min fars side. Matteo Grosso. Så ikke et typisk dansk navn. Det kunne være lidt svært for nogle folk at sige. Men det lyder meget nemt, når du siger det. Hvad er dit forhold til Italien og den del af familien? Kan man sige, den del af min fars familie, som vi ser, de bor her i Danmark. Og resten, de bor nede i Napoli, så dem ser vi ikke så meget. Men har du været i Napoli? Jeg har aldrig rigtig været der. Jeg har kørt igennem, men så har vi mødtes med nogle af dem lidt ude for byen. Men jeg har aldrig været der og besøgt dem. Nej. Du er født og opvokset i Danmark, så det er kun navnet. Ja. Og fars aner. Ja. Men kan du fortælle os, hvor du er vokset op hen? Jamen, jeg voksede op i Roskilde, lige i udkanten, omkring Svorslev. Jeg spillede fodbold der i en fodboldfamilie med min søster, som spillede. Min far har spillet i BK Frem dengang. Og så min mor, hun ved ikke rigtig noget om det, men jeg spillede derude med mine kammerater fra børnehaven og som fra skolen også. Så det startede i Svorslev? Det gjorde det. Og hvad var det for en klub? Altså, Det er ikke nogen speciel klub, det er bare den, der lå tættest på, så det er derfor, vi valgte den. Og hvor længe spillede du der, og hvornår tog du ligesom næste skridt? Jeg spillede indtil jeg var 9 år, tror jeg. Så rykkede jeg til Roskilde KFUM, fordi dem fra min klasse, det gik der. Så jeg synes, det var hyggeligt at spille derude. Og lidt mere seriøst. Og Roskilde KFUM og FC Roskilde. To forskellige ting. Ja, ja. Hvordan du smiler, når du siger det. Hvorfor er det? Det er lidt rivalerne i Roskilde. Ja. Så hvorfor var det KFUM og ikke FC Roskilde? Det var på grund af vennerne, primært. Og så ved jeg godt, at FC Roskilde er en større klub, men ja, jeg synes, det var KFUM, der talte mest. Og hvordan var det så at spille der sammen med vennerne? Det blev lidt mere seriøst, siger du? Ja, det var et lidt højere niveau, kan man sige. Lidt flere turneringer, lidt flere kampe. Og så på et højere niveau, som du siger. Og hvor længe spillede du der i forhold til, hvornår Brøndby kom ind i billedet? Jamen, KFUM og Brøndby var samarbejdsklubber dengang, så i uge 12, der hævde Brøndby 5 spillere fra Roskilde ind, og så var vi i en prøveperiode i et godt stykke tid, og spillede nogle træningskampe og sådan noget. Og så tog jeg på tur i uge 12, stadig som prøvespiller, og så startede jeg her endelig i uge 13. Var det sådan, at klubben kom og sagde til dig, Det vi kan godt lide, det vi har set. Så har du lyst til at starte her, eller hvordan fungerer sådan et forløb? Jamen, det var faktisk sammen med Kenneth Brogaard, som havde det derinde. Så var vi en masse spillere samlet, og så vælte de nogle af os ud, som skulle starte herinde. Mm.
det var så os alle sammen. Der var en god lille kul for Roskilde. Ja, det var der. Nogle af dem spiller du stadig sammen med i dag? Ja, Benjamin Kold og Karl Emil spiller jeg stadig. Så I ligger og følger til træning? Ja, det gør vi. Hvordan oplevede du hele det her prøvetræningsforløb? Altså, var det meget anderledes at komme ind i Brøndby i forhold til det, du var vant til i Roskilde? Ja, helt klart. Det var et helt andet niveau. Meget mere seriøst. Meget mere seriøst træning. Og ikke så meget fjol, som der var i Roskilde. Var det det, du gerne ville? Ja, det var det. Helt klart. Jeg vil gerne blive til lidt mere end bare ren hygge. Mm. Var der andre klubber inde i billedet på det tidspunkt, eller Nej, var det kun Brøndby? Det var der ikke. Det var kun Brøndby. Og selvfølgelig Roskilde var der også, men jeg ville helst i Brøndby. Ja, hvordan kan det være? Altså, hvad var det, der ved Brøndby var tiltrækkende for dig på det tidspunkt? Det var det i starten med Masterclass, jo, som vi havde hørt om. Som blev som en god mulighed for unge spillere i forhold til at komme ind på stadion og spille. I forhold til Roskilde, som er en meget mindre klub. Mm. Og hvordan oplevede du det så herude, bortset fra, at det var højere niveau og sådan noget? Var det nemt nok at falde til, når man kommer som prøvespiller? Ja, jeg synes, der var et super fællesskab i forhold til de andre spillere, som tog godt imod en og ikke ville lukke en ude, som man siger. Så ja, det var rart. Det tog imod en. Da du kom til Brøndby, spillede du spiller venstre bak nu. Spillede du også det, da du kom til Brøndby? Nej, jeg spillede midtbane, og jeg spillede kant. Lidt forskelligt. Og så ville trænerne gerne have, at jeg rundt ud på venstre bak. Spillede venstre kant. I starten er jeg jo 13 faktisk, i nogle turneringer. Og så røg jeg ned på venstre bak. Hvordan kan det være, at de synes, at dine kompetencer passede dernede? Det er jo på grund af farten og venstrebenet, så der er jo ikke så mange venstrebenet. Hurtig. Så den passer bare perfekt til venstre bak. Så du havde det fint nok med at blive rykket intakt tilbage? Jeg kan godt lide at spille den. Hvordan synes du, du har udviklet dig siden da? Altså siden du blev rykket ned på venstre bak og så til nu? Jeg synes, jeg udvikler mig meget i forhold til det defensive arbejde især. Og så vi begynder også at arbejde på det offensive nu. I forhold til at komme med frem og skabe målchancer og assist og score målene selv måske. Hvad er din spidskompetence? Jeg tror, det er min fart og min en-mod-en på defensivt og offensivt. Mest defensivt, selvfølgelig. Og hvad arbejder du på lige nu i forhold til at blive bedre til? Lige nu arbejder jeg på at blive mere offensiv og komme med til målchancer. Og så selvfølgelig mit højre ben. Ikke så stærkt. Det bliver det. Ja, ja. Men når du så sidder, hvis du sidder derhjemme og skal se fodbold i weekenden, og gerne vil lade dig inspirere, hvem kunne du så kigge på for at blive inspireret? Så kigger jeg på Real Madrid's venstreback, Marcelo. I hans gode dag i hvert fald. Han er faldet lidt af på den, vil jeg sige. Fordi han er en god tekniker, som gør, hvad der passer ham egentlig. Det kunne jeg også godt tænke mig at være. Ja. Hvad med sådan en som Risa Domise, hvis vi skal tage nogen, som vi kender herude fra? Ja, han er også god. Han er jo lidt en type, som jeg selv er, synes jeg. Som er hurtig og god på bolden. Du har spillet nærmest en af dem, der har spillet flest kampe i den her sæson på det her U17-hold, som har gjort det rigtig, rigtig godt. Hvordan har du oplevet at være fast mand på det her hold? Jeg synes, det var overraskende i forhold til, jeg tænkte, der ville være lidt mere konkurrence, men det er der selvfølgelig også. Det er begyndt at komme nu, fordi vi er et par backs, der ligger og kæmper om det. Men førhen synes jeg ikke, der har været lige så meget konkurrence. Men jeg synes, det er rart at få noget modstand, så man har noget at kæmpe mod. Mm-hmm. Kan blive bedre. Ja. Men I har gjort det rigtig godt. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad det er, I har lykkedes med i den her sæson? Jamen, hvis vi lykkes bare med vores taktik, altså spille offensivt, komme i genpres og køre omstillinger. Det fungerer. Det er måde, vi står på. Men I er jo et hold primært med førsteårsspillere. Ja. Så har det overrasket jer, at I har gjort det så godt? Vi forventede at ligge langt længere nede, end vi gør. Så det er positivt. Ja. Og hvad så, hvis du skal drømme lidt? Hvad går Mateusen og drømmer om, inden han cykler ud til træning, eller top bussen, eller hvad det nu gør? Jeg drømmer jo om at komme ind på Brøndby Stadion, og så få min debut der, og så måske efter det komme til udlandet og spille. Gerne England. Gerne England. Jeg skulle lige tage og spørge, hvor skal du så spille henne i Italien? Nej, og måske også Italien. Men det er Premier League, der er drømmedestinationen. Ja, helt klart. Hvorfor det? Fordi det er den største liga, der er. Det er den hårdeste. Jeg synes bare, at det lyder spændende. Kan jeg godt prøve det.
Har du en favoritklub i England? Jeg går lige Manchester Citys spillestil. Ikke fordi jeg er fan af dem, men jeg synes bare, at de spiller god fodbold. Ja. Mathieu, nu du har været i Brøndby i nogle år, er der, og har udviklet dig meget som venstreback, siden du kom til. Er der nogen træner eller fyser eller holdkammerater, som har betydet ekstra meget for dig i den tid, du har været? De har selvfølgelig alle sammen betydet noget. Men hvis jeg skulle fremhæve en specielt, så er det John Ranum, som har givet at bruge sin tid uden for selve træningen på at gøre os bedre. Hvordan det? Hvad kunne han finde på at... Jamen, vi havde selvtræninger med ham ude på Goal Station i forhold til individuelle mål, som vi har lavet med Sune og de tidligere trænere, om at vi gerne vil blive bedre til f.eks. højre ben eller afslutning eller dribling. Og det har han så trænet med os specifikt. Nu er John jo i Fremad Amager, så kan I selv ligesom opretholde det der med at selvtræne, eller er der en anden, der hjælper endnu? Ja, nu er vi begyndt selv at gøre det enten efter træning eller før. Nu er det lidt svært i corona her, men vi forsøger. Hvor vigtigt er det der med selvtræning og ekstratræning, at lægge de kræfter i det? Jeg tror, det er meget vigtigt. Til sidst bliver det jo mange timer, man ligger i det ekstra, i forhold til kun dem ude på banen. Det er selvfølgelig også mange, men de ekstra gør helt klart noget. Mm. Nu står du så over for en sæson, hvor du skal være anden års U17, ja. Og så forventningerne er også lidt højere til jer i ligaen. Hvad forventer du selv af holdet i den kommende sæson? Jeg synes godt, man kan forvente, at vi i hvert fald kommer top 3 og gerne jagter førstepladsen, i stedet for at FCK skal tage den igen. Helt klart. Og hvad med dig selv personligt? Er du typen, der sætter dig delmål sådan i løbet af en sæson? Ja, det er. Kan du løfte sløret for, hvad... Jeg forventer jo at træne lidt med hos U19, hvis jeg fortsætter, som jeg gør nu. Og så selvfølgelig blive fast med på U17 stadig. Det tror jeg egentlig er det. Få nogle kampe på U19 også måske. Mm. Hvad har du lært, hvis du skal sige, hvad du har lært af den her sæson, som jo ikke er færdig nu, men den nærmer sig slut. Hvad har du så lært af den her sæson? Jeg synes, jeg har lært at spille med på et højere niveau i forhold til de fleste hold, vi møder, stiller med næsten ren 0-4 hold, som er fysisk stærkere end os. Måske også taktisk. Så det er en modstand, der kommer fra dem i forhold til sidste år, hvor det kun er vores egen overgang. Ja. Og nu ved jeg godt, at du stadigvæk kun er U17-spiller, men hvad har det betydet for dig at se et Superliga-hold, mesterhold med mange spillere, der har været igennem samme tur, som du igennem herude? Jamen altså, man tror jo lidt mere på det, synes jeg. I forhold til, at de lykkes med det, de har været igennem det samme hårde arbejde. Så man tror på, at det også kan lykkes for en selv, når man ser dem være en del af startopstillingen der, og også på bænken. Så hvad skal vi give det? Hvor mange år skal vi give det, så før vi har en Matteo Grosso inde på Brøndby Stadion? Jeg håber på en 3 år måske. 3 år forventer jeg. Det lyder som en god plan. Tak fordi du ville være med her. Selvfølgelig.